blevet tid igen til HandiArt, denne gang i 2014. HandiArt er en udstilling for folk med enten et fysisk eller et psykisk handicap. Og det er simpelthen den mest bredt omfavnende kunst, jeg nogensinde har set. Og der er mange stande, større stande her i år, og alle deltagere her i år er kun fra Danmark. Så der er en masse mulighed for at lære nye mennesker at kende. Og jeg glæder mig rigtig meget, og jeg selv udstiller der også. Så nyd turen. Jeg håber, I vil kunne lide, hvad I ser. Og tak, fordi I kigger med. Hjertelig velkommen til alle sammen. Jeg vil på vegne af Næstved Kulturforening byde jer hjertelig velkommen til HandiArt 2014 Danmark. Og så nu jeg vil blive Linda Frese. Linda vil sige et par ord til os. Velkommen til Linda. Tak, og tak fordi jeg må komme her og åbne HandiArt 2014. I år er det noget stort. I år er det nemlig kun Danmark, der er på programmet. I mange år har det jo været sådan, at der har været internationale gæster, når vi har haft HandiArt. Det har også været stort, men det er også lidt sjovt, at vi kan gå rundt og møde mennesker, som faktisk bor måske lige her, hvor vi er, eller i hvert fald i nærheden, så man kan køre hen og besøge dem. Men jeg må også sige, at når vi er her til HandiArt i dag, så er det jo kun fordi, at der er en rigtig stor frivillig kreds i Næstved Kulturforening, som laver det her arrangement. Og dem synes jeg, vi lige skal give en hånd her med alle de andre. For uden jeres store indsats, havde I udstillere ikke mulighed for at komme her i dag og vise alle de flotte ting, der er rundt omkring. Jeg har allerede snedet mig en tur rundt i blandt forskellige stande og set, at man kan jo finde tusindvis af farvestrålende malerier, små ting, keramikhuse, glasfigurer, alt muligt kan man finde her. Og man kan kun blive sådan rigtig glad i låget, når man går rundt, fordi det viser en livsglæde og en lyst til at deltage og være her i livet. Så det er jeg rigtig glad for, at Næstved Kulturforening laver den her indsats og sætter Næstved på landkortet, fordi at vi har HandiArt hver år. Det synes jeg er noget af det, der er det fede ved at gå på HandiArt. Det er, at man kan ikke forudse, at det er en bestemt stilart, eller når man går ind i én stand, så er det ikke alt sammen sådan bare det samme. Næh, så kan man lige gå over i hjørnet, og så opdage, at her er der en, der har malet på en helt anden måde, eller måske sat perlerne på ledersnoren på en måde, hvor jeg tænker, åh, det havde jeg aldrig tænkt, at jeg kunne have gjort, men det ser fedt ud. Jeg vil gerne sige tak også til alle jer, der er her på standene, altså jer, der er udstillere, jer, der har malet, kreeret rundt omkring alle tingene. Nå, men gå nu ud og nyd udstillingen. Kom igen, hvis det er, at I synes, der er for mange lige nu, som ikke rigtig kan se tingene. Så er der jo rigtig mulighed de næste par dage. Og hermed erklærer jeg
for HandiArt 2014 for åben. Støttecenteret oppe i Jernbanegade under socialpsykiatri, hvor vi har haft sang og musik i noget tid som en del af de gruppetilbud, der er deroppe, og så er vi gået lidt på vores egne veje og begyndt at spille sammen. Og droppe salmerne. Ja. Og det er vores første optræden. Ikke noget job. Jeg har været sådan længe.
stemmer, og de snakker med sig selv. Og når verden bryder sammen, så spiser vi den lille, bitte, lille, bitte se og kvæl. For det er en kold tid, som vi lever i. Alle går rundt og fryser, men vi har det. Der er nogenlunde her, her på byen. Bliver det lige pludselig til et dyr eller et eller andet. Så det er sådan, det der inspirerer mig. Jeg har malet mange nu. Og også brugt, hvor jeg boede før. Så har jeg været syge. Jeg har en familie, der er kunstner. Det, der inspirerer mig, det er farver. Jeg kan godt lide at komme i dybden med farverne, og jeg kan godt lide at prøve at se. Der må kunne gøres andet ved at blande farverne, og så få noget frem i de farver. Og især med, kan man se på min bøde også, en dårlig dag, der er det problemet for mig at få de der ting frem. Og på en rimelig god dag, der kan jeg se, at så kører det frem. Men det vigtigste er at få en masse gode farver. Det er nok det, der holder bedst. Inspirerer mig. Jeg har en bog derhjemme med dyr, der er uler i. Det, som hedder mandalas. Derfor har jeg inspireret mig til ulerne her. Det kan sådan set være alt muligt. Jeg tænker bare på et eller andet tilfælde, sådan mere eller mindre.
Og så har jeg ligesom en idé i hovedet. Jeg har ikke nogen skitser og udefra sådan lige udefra. Jeg går bare i gang, og så bliver det, som det bliver. Altså hele tiden at kunne komme til at udtrykke sig på forskellige kunstneriske måder. Fordi ud, der er inde i hovedet, og der er rigtig, rigtig mange idéer inde i mit hoved. Så vi skal bare ud og... Jamen jeg startede, da jeg var teenager. Med at tegne, fordi jeg tror, jeg havde brug for et form for et afløb for noget af det, der foregik ind i mig. Og så kunne jeg mærke, at jeg ligesom kunne lukke mig ind i den der verden, hvor jeg sad afskærmet og bare fandt en ro på en eller anden måde. Jeg synes, det er spændende, hvad der er der inde i, der ligesom kan komme ud, ikke? Og så kan jeg mærke også, at det er en utrolig god øvelse for mig at lære at koncentrere mig. Og faktisk, for det har jeg svært ved. Altså, så at sætte mig ned i nogle timer og prøve at få de her streger til at ligne noget, og så det ikke bliver sådan en mismask, som jeg har haft lidt en tendens til med min akrylmaleri, hvor det bliver meget sådan... Så har det været en god øvelse for mig at sætte mig ned og prøve at samle det. Min inspiration er tingene. På den måde, at jeg ser tit nogle billeder af noget, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Men problemet er, at når jeg kommer hjem, så har jeg glemt, hvordan de ting ser ud. Fordi jeg som sagt har den der hjerneskade. Og så bliver jeg nødt til, og så kan jeg måske huske, jamen der var noget sand med, eller der var nogle servietter, eller der var nogle figurer indsat, eller et eller andet. Og så tager jeg de ting frem, som jeg kan huske, der var i, og så ender det op med noget helt andet. Men det er, når jeg har tingene i hånden, jeg plejer gerne at sige, for mange af dem, jeg laver billeder sammen med, som har et færdigt billede inde i hovedet, at jeg har et færdigt billede inde i hænderne. Jeg hovedet ved bare ikke endnu, hvordan det skal se. Så det er sådan, jeg laver mine ting. Min inspiration den finder jeg meget i bronzealderen til mine billeder, og jeg kalder mig lidt en oldtidsmaler. Jeg elsker at være ude til steder, hvor der er helleristninger, og så den stemning, der er på helleristningsfilterne, den prøver jeg at få ind i mine billeder. Så det er min store inspirationskilde, det har jeg været i mange år efterhånden. Hvad der inspirerer mig, det er nok alt fra dagdrømme til alle de følelser, man møder i løbet af en dag, i løbet af en uge, en måned. Frustrationer, glæde, overraskelser. Alt hvad der kan koges ned til noget, der bliver til et motiv på et værre. Det er tit, når jeg går i seng om aftenen, så kommer der de skøreste idéer lige før jeg falder i søvn. Og de kommer så ud på lærredet, hvis jeg føler, at jeg har behov for at lukke noget damp ud. Om morgenen, når jeg vågner op og går hen og kigger ud, så kan det ske, at regnen løser ned. Så smiler jeg og nynner glad i en melodi, som handler om det bedste, jeg ved. Sommer, sommer og sol, havet og blæsten og luft og kaprifol. Sommer, sommer og sol, en himmel så blå.
I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as though you know how. Sway me smooth, sway me now. Hvad synes du om HandiArt 2014? Meget spændende. Meget spændende. Og malinger kommer i hvert fald fra forskellige serier blandt kunstnerne her, at den er kommet længere op i kvalitet. Det må jeg sige, der er meget klart. Når seks forskellige kunstnere her fra regionen kommer og siger til mig, hver for sig, så det må der være noget om det. I år det er meget, meget bredt, enormt bredt, og også mange forskellige nye måder at udtrykke sig i kunstværket. Det der er en stor glæde. Det er en rigtig god
bedste. Og der er mange forskellige typer billeder, og så det er en stor oplevelse. Og det ser jeg gerne gentaget rigtig mange steder. Vi synes, der er rigtig mange ting, man kan se på, og der er rigtig meget forskelligt. Og man kan blive inspireret af mange af de ting, der er her, og man får også et indblik i, hvor dygtigt det er rundt omkring på institutionerne og i de forskellige værksteder. At det er ikke det samme, man ser alle vegne, men at man godt ved, at de kan lave mange forskellige ting på forskellige steder, og noget af det er en meget høj kvalitet. Jeg synes, at det er... Den er meget forskellig art, den ser mange forskellige ting. Så synes jeg egentlig, det er spændende, at man kan se, at også de udviklingshemmede tankeverden, det kan man se og afspejle ting, som også betyder noget for os andre. Spændende at se. Det er meget flot. Der er mange mennesker, der har siddet og lavet et stort stykke arbejde rundt omkring, hvor de nu kommer fra. Fordi den virker umådeligt spontan. Den virker ikke fortænkt, den virker som noget, der kommer herindefra. Jeg synes, den er mange, altså der er utrolig mange forskellige spændende billeder og keramik og alt muligt forskelligt, som vidner om en stor sådan variation og kulørhed over hele linjen, og det synes jeg er rigtig spændende. Alle de forskellige kunstnere, du har set her, de forskellige udtryk og farver, jamen, du kan bare se det forskellige folk med forskellige problemer og hverdag og tanker, der har lagt deres sjæl i det her. Det synes jeg, det er det, der for gør, at du ikke kan tage ind fra det. Det er det, der skaber kunsten.
Det har været en anderledes handiart i år. Det har været en dansk handiart. Det er det ikke blevet mindre spændende af. Men jeg har også hørt, at vi glæder os til 2015, hvor der forhåbentlig kommer internationale tilsnit igen. Så bliver det bare igen en ny handiart. Jeg vil gerne på Kulturcentrets vegne takke alle sammen for det store arbejde, I hver især har lagt i at kunne stable sådan en udstilling på benene. Det er rigtig spændende for et kulturcenter at have sådan en tiltag som det her. Og ikke mindst til Næstved Kulturforening, som er hovedaktøren i det. Og så nævner jeg ikke Hanan Gonzalez, fordi han er jo ildsjælen, men jeg vil ikke nævne ham alligevel. Han har trukket et stort læs i det her arbejde. Næstved Kulturforening har haft et par hemmelige kunstnere til at gå rundt og kigge på jeres værker her de sidste par dage. Og har fundet tre, som de synes skulle have en særlig skulderklap i form af et særligt diplom for at være med her til HandiArt.